Og i så fald, så velkommen til mit navn Skovsestum, og jeg vil lave en lille en lille men what the fuck? Jeg vil lave en kommentarvideo, og det er episode 3 af min live kommentarvideo, og det er et virkelig sygt game, synes jeg selv. Jeg synes selv, det er for mig fedt, det her game. Det er free for all. Jeg er på Sniper igen, ligesom anden episode. Jeg regner med, at den næste live commentary, der kommer op, det bliver en ghost video. Ghost live commentary. Så regner jeg nok med at bruge maskingevær. Det bruger jeg nok mest i det. Jeg kan godt finde på at bruge Sniper. Bare ikke lige nu. I går, der filmede jeg det her, og så i dag, lige nu, der snart renderer jeg den. Og så får vi se, om jeg når at uploade den. Det, hvis jeg når, eller hvis den tager lang til at rendere, så går jeg ned i bad. Kommer op igen, så ser jeg lige på tiden, for jeg skal nemlig ud til min mormor. Den video, jeg renderede, eller den video, der er kommet op, den sidste episode 2, der kom op, der, det er i dag, eller i den lige nu er den i gang med at uploade, og så filmer jeg lige det her imens, fordi det er sådan, du ved, lidt nemmere så. Og så når jeg renderer den her, så går jeg lige ned i bad, eller nej, den renderer, og så går jeg ned i bad, eller går ned i bad imens, så jeg kan holde kæft, den skal gå mange hipmarker sammen der, men altså. Men det der sker, det er, at jeg regner med at optage meget med hyttelås nok, og så også mest med hyttelås nok. En meget imod en, for jeg skal lige tæve ham i det. Sniper. I Ghost nok. Højst sandsynligt Ghost. Fordi at vi spillede en her forleden. Og der enten så uafgjort, fordi at han skulle spise, og så gik det ikke så godt. Men så, jeg tror vi fik 8-8 eller sådan noget. Og det var simpelthen så træls, for han løb bare fra sted til sted. Og hvor var det træls. Og der fik jeg lige min første Hero Strike. Jeg kan ikke huske, om jeg får en mere. Men det var lige den første point. Og så kommer jeg til min næste. Det er, at når jeg spiller Ghost, så gider jeg ikke bruge Sniper. Jeg synes, jeg kan godt finde på det, men det er ikke lige noget, jeg gider, fordi at jeg synes, det er røvsvært Ghost. Især med Sniper, så. Jeg synes ikke rigtig lige, at jeg kan finde ud af det. Undskyld, jeg er næsten lige stået op. Jeg har lige været nede for morgen nu. Så, ja. Lige nu sidder jeg inde på YouTube og lige kigger lidt rundt. Sådan. Men det game her, det er et virkelig sygt game. Jeg har ikke haft et så godt game i så lang tid. Jeg synes, det er fantastisk godt game. Jeg prøver at lave trickshot til sidst, men det gik ikke så godt. Dot kill. Men som sagt, så vil jeg filme meget med hyttelås. Regner jeg med, hvis vi lige får tid til det. Begge to. Skal fandme have den en mod en der. Men det er helt fantastisk, det her game. Jeg synes selv, jeg spillede helvede godt til. Jeg kom langt foran de andre, og det er fedt. Jeg synes, at der er helt at lære på on fire, ikke?
Skal vi sige noget her? Ja. Og så vil jeg gerne lige snakke mere om der kommer nogle normal gameplays. Jeg regner med at gå i gang med hvad hedder det? Jeg kan godt prøve at se om jeg kan finde et eller andet spil, så klakker penge i det. Det tror jeg godt jeg kan finde et spil, jeg lige kan lave nogle episoder af det. Det bliver bare ikke live kommentarer, så det bliver hvor jeg snakker normalt. Fordi så gider jeg ikke til at ikke til at rendere så meget. Så tager sådan en mission ad gangen. Jeg ved ikke hvorfor spil det bliver nok. Kan du godt lide kigge? Black Ops 2. Det har jeg ikke gennemført endnu. Jeg har faktisk ikke spillet det. Kampagnen endnu, tror jeg ikke. Det kunne sagtens være. Der skulle det være, det skal være. Ghost, hvis I vil have det, så kan jeg sagtens. Men så skal I skrive det, fordi jeg har allerede gennemført det. Og det er fint nok. Altså, hvis I vil have det, så kan jeg godt gøre det. Det er bare, alle har næsten gennemført det, så der næsten ikke noget ved det. Jeg kan godt gennemføre MV2, hvis det er. Det kan jeg nemlig ikke selv huske. Det finder vi ud af. I kan bare skrive det i kommentaren. Ja, kan I gøre det, så finder vi ud af det. Så det er game ved at være slut, tror jeg. Ja, shit. Så er det Lars Kjeld nu, er det ikke? Jo, det er det. Jeg vil bare sige tak for den her gang. Det var fed kommentar igen, synes jeg selv. Det var mig der lavede den, så er det lidt ondt, hvis det ikke var mig. Oh god damn. Så ja. Det var det. Undskyld, jeg ikke lige snakkede det. Jeg tænkte, jeg kom lige i tanke om et eller andet. Jeg kan bare ikke lige huske, hvad det var nu. Men så ses vi i YouTube. Jeg regner med at lægge den her op lige om lidt faktisk. Hvis det er det, I vil have. Ja. Og det går jo så godt på det trickshotten der. Men YouTube, vi ses. Jeg trykker af, og så kan jeg lige se resten af gameplayet nu. Jeg gav bare helvede til, mand. Det er kraftigt så irriterende. Men vi ses YouTube. Hej hej.